Meget gerne. Men jeg tænker, nu har vi bedt danskerne om mere eller mindre frivilligt at være digitale. Så når man kigger på de løsninger, vi har, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har prøvet at søge boligstøtte, det håber jeg egentlig ikke, fordi det er faktisk nærmest, det er i hvert fald ikke en god oplevelse. Ligesom. Der er det lidt mere fredeligt at sige, Hej, festdag med en skov og druk. Min pige edel, min tykkede bedel til rumdrunken syngende klub. Min pige edel, min tykkede bedel til rumdrunken syngende klub. Det er der mange årsager til. Der er nogen, der mener, at diabetesforskere de sætter bare grænsen ned for, hvornår man har diabetes, når de vil have lidt flere penge til forskning. Nu begynder det at lette, og nu er det sådan, at tiden er gået. Der står de næste oplæg står i kø. Der spiller vi ikke maden, men vi spiller heller ikke tiden. Jeg er nødt til at sige tusind tak, fordi I kom. Jeg håber, I får det. Rigtig gerne fortæller vi. Hvor stort et arrangement man har i lokalmiljøet rundt omkring, altså er der store udsving, eller er der ligesom sådan nogen stabil model for, så meget af den har den her strategi rundt? Hvor stor er det Og der er plads til naturen derude på den måde. Der er mange kokkeure til det her. Mange kokkeure? Okay, så er vi oppe i en 5-6 stykker. Ja. Hvis vi spørger lang tid, hvornår er det sidste, hvor vi har siddet her? Ja. Okay. Jeg klarer overhovedet ikke. Ja. Så lad os igen gøre en stor anstrengelse for at få kunderne med i vores interesse. Så det gør vi frem til 14.30, og så er vi tilbage med nogle gode taler med folk, der er noget på hjertet, som er fuldt til. Det overkommer man ikke. Så der skal altså nogle andre ting til. Selvfølgelig skal vi give god forbrugerinformation, så dem, der faktisk interesserer sig for det her, har mulighed. Rig på for eksempel råstoffer og alt muligt andet, så det er vigtigt for os, at vi kan klare os i den globale konkurrence. Altså, det her land har stået stille i utrolig mange år. Det kan ikke passe. Er I klar? Vi er klar. Vent. Er tiden klar? Og værsgo, kører. Se, det første minuts tid her, der sker... Oj. Ej, ud af vejen! Ej, undskyld. Ja. Det er bare lige, for jeg har fået at vide. Ja. Ej. Det er meget tæt på. Det er ned til, kan man sige, træheden i systemet på den måde, at der måske ikke er nok information om, hvad det egentlig er, det drejer sig om. Og jeg vil egentlig godt give et eksempel her, fordi jeg ved ikke om igen... Han bruger tid på skemaer og udfylde feedback, han har ikke tid til at blive. Altså, det er virkelig der med iværksætter, det er alt for svært. Men den produktion, der er en øvre del af værdikæden, tænk på innovation. Det næste problem, det er faktisk egentlig at finde produkterne. Og jeg vil jo gerne se en bank eller finansieringsinstitut, når du kommer med en ordre af en eller anden størrelse, der ikke vil være med til at finansiere det. Og man kan bare se, at det Men jeg vil høre, om I gider hjælpe mig med at peppe arrangementet lidt op. Forstået på den måde, at hver gang jeg gør sådan her, så råber I som sindssygt pensionskvisten. Og vi kan lige prøve at øve det en gang. Okay. Mine damer og herrer, velkommen til pensionskvisten! Ja, sådan. Fedt. Good morning, Rufus.
Here he is. Welcome. Godmorgen til